Bruger du timer på at holde din webshop opdateret? Det er tidskrævende, frustrerende og ikke mindst dyrt. At holde et produktkatalog ved lige er en stor opgave i sig selv, og skal man ligeledes holde øje med sine konkurrenters priser for at sikre sig konkurrencedygtige priser, ja, så bliver vedligeholdelsesopgaven nærmest uoverskuelig. Forkerte priser skader din forretning og ikke mindst din profit. Det behøver ikke at være sådan. Shop Automator kan automatisere arbejdet med at holde din webshop ved lige. Der er 3 værktøjer at vælge imellem. Supply Automatoren kan hjælpe dig med at holde dine indkøbspriser opdateret, og desuden automatisk finde den bedste leverandør til dine produkter, hvis du har flere leverandører til de samme produkter. Supply Automatoren sparer dig tid og penge ved automatisk at udregne din reelle indkøbspris ved at fratrække rabatter, pålægge fragt og afgifter på de standardprislister, du modtager fra din leverandør. Supply Automatoren kan desuden sørge for at oprette nye produkter og fjerne udgåede varer fra din shop, helt automatisk. Monitor Automator hjælper dig med at få et overblik over konkurrenternes priser, ikke blot en gang eller 2 om dagen, men lige når du ønsker det. Indsamlet data kan så bruges til automatisk at justere dine salgspriser, eller man kan eksportere data i det format, man måtte ønske. Der kan desuden laves grafiske rapporter direkte i Shop Automatoren, hvis det er en rapport, man ønsker at se ofte. Price Automator kan hjælpe dig med at løfte dit salg. Price Automatoren sætter automatisk dine salgspriser i forhold til konkurrenternes priser. Dette forhindrer, at man ligger med for høje eller for lave priser på sin shop, og man kan let sætte sine helt egne avanceindstillinger op i Shop Automatoren, hvor man også kan lave simuleringer, der gør det muligt at se, hvad en given avanceændring vil få af betydning for ens shop. Gå til shopautomator.dk og tag et kig. Created using Powtoon.